Fyldt med gylden sol, fyldt med duft af lilje, roser og viol. Nå, hvad har I så lavet henne i skolen i dag, børn? Sigrid og jeg, vi lavede TikTok'er i dag. Ja, det er vist noget lidt andet, end det jeg lavede dengang jeg var barn, var. Hvad lavede du dengang? Nu skal I bare høre. Dengang jeg var barn, der kælkede vi hver vinter. Kælkede? Hvad er det? Ja, men forestil jer, at I kører ned ad en bakke i en kasse. Jeg så da ikke sådan der ud. En kasse? Det var bedre. Ja, så kører I på sne ned i en kasse. Hvad er sne for noget? Det er sådan noget hvidt noget, sådan lidt ligesom sand måske. Som sand? Ja, det passer meget godt. Det lyder mærkeligt. Måske. Hvad lavede I ellers? Jamen, vi vinterbadet. Vinterbadet? Ja. Hvad er vinter? Forestil jer, at det er rigtig, rigtig koldt. Koldt? Ja, og så bader man. Hvad er koldt? Ja, det er det modsatte af varmt. Og så fryser man lidt, når man bader, og så har man en hue på, og så går man ned i vandet. En hue? Hvad er en hue? Ja, det er noget, der sidder fast på hovedet. Sådan lidt ligesom en cykelhjelm måske. Så du badede med cykelhjelm på? Ja, det kan vi godt sige. Okay, det er mærkeligt. Nå, ja, vi står også på skøjter. Skøjter? Ja. Ligesom rulleskøjter? Ja, og så var der bare is nedenunder. Is? Hvad er is? Det er vand, der er frosset. Frosset? Ja, bare vand. Som en vandpyt? Ja, det kan vi godt sige. Mærkeligt. Nå, vil I fortælle mig mere om, hvad I har lavet i skolen i dag, eller hvad? Sigrid fortalte mig også, at hun skulle på ferie med sin familie i ferien. Gud, ja, det gjorde vi også meget i min ungdom. Vi kørte på kør-selv-ferie til Italien. Kør selvferie. Der er da godt nok langt til Italien. Kunne man godt køre så langt? Ja, det må man godt. Men er det ikke lidt langt at køre på cykel? Jo, det var det. Det er langt.